Vi lever i en digital verden. Det kan være svært at håndtere. Det kan skyldes mange ting. Måske bliver du vred, når det ikke fungerer. Eller du er usikker på, om der er nogen, der overvåger dig. Verden er fuld af nye ord og begreber, som kan være svære at forstå. Måske føler du dig dum. Du er ikke alene. Her er et værktøj til dig, som giver digital støtte til borgere. Det er en start på en samtale med nogen, som har brug for hjælp med det digitale. Her kan I sammen undersøge, hvad det er, der føles svært, og hvorfor. Lad os tage et eksempel. Måske er det relevant for jer at starte med at kigge på, hvilke følelser, som det digitale skaber i borgeren. I snakker ud fra værktøjet og finder ud af, at frustration er det ord, der passer bedst til borgerens følelser. Det tager I videre til en snak om manglen på kontrol, som borgeren føler i forhold til det digitale. I får sammen sat ord på, hvad borgeren kan gøre, når hun mister kontrollen i den digitale verden. På denne måde giver værktøjet jer muligheden for at starte en måske svær samtale, og sammen finder I forhåbentlig ud af, hvor skoen trykker for borgeren og påbegynder vejen mod digital inklusion.